Hej alle sammen, så er vi tilbage til Victor Perf. Netop. Vi skal spille noget Reload igen. Og ja, jeg tænker bare, at vi springer ud i det. Nice game, tror jeg, det bliver. Og vi er helt friske. Vi har, crown på. Vi er helt friske nemlig. Jeg vandt sidste video. Der vandt jeg et godt game. Jeg blev jagtet en hel del, men altså... Så jeg håber, vi kan få et okay game. Igen. Ja, lige meget. Det er super nice at være tilbage. Vi har ikke holdt så en lang pause, men altså, stay nice at spille lidt Fortnite. What the hell? Så er vi i gang nemlig. Altså, jeg tror vi lander i Tilted Towers for at få lidt action. Fordi her på kanalen elsker vi action. Og det vil jeg gerne have. Nemlig. 1 og 2 og 3 og 40. Hvorfor syv søren i Østehaven? Hvorfor syv søren i Østehaven? Men altså, vi er på vej til at lande. Han lander på mig, det er ikke så godt. Nej, så er der en til, der lander på mit våben. Du må ikke se mig! Lad være med at se mig. Nope, du har set mig. Se. Sådan der. Jeg får et våben simpelthen. En shotgun. Det er meget rart at have fra starten af. Thunder, tror jeg den hedder. Shockwaves. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Sådan der. Og så en tingling. Red Eye. God gun. Jeg ved ikke, om den er god. Jeg bruger den ikke særlig tit. Så, vi er inde på et toilet. Der er en kiste. Vi tager shotgun. Så er vi den der gået i gang med krigen. Sådan, og så tager vi ikke for leverage. Oh my god, det er scope og alt muligt. Ah! Wahoo! Det der vil jeg ikke nyde noget af. Jeg har 19 HP. Og så hører jeg nogen glide bag mig. Ja, det er lige meget. Så. Altså, de der crash pads, eller hvad det nu er. Jeg røg lidt langt væk, men altså. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan ramme nogen dernede. Ja, okay. Det nåede jeg så ikke. Oh my god. Yeah! Det er faktisk okay, godt skud. Lang range. Nå, så er vi midt ude i ingenting. Vi skal ud og have nogle kills. Ud og dræbe folk. Ifølge mine tanker.
Jeg ved ikke, hvad jeg vil. Nu prøver jeg bare at flyve et eller andet sted. Jeg kan ikke lide den der med et skud, og så skal den reload. Så er jeg mere til sådan en combat shotgun. Det kunne også være rigtig lækkert med en pump, men altså... Ikke lige denne gang. Hopper lige selvfølgelig et medkit, fordi det har jeg brug for. Og jeg kan høre nogen, og det er ikke så rart. Fordi jeg er lige ved at loot. Der er big shield. Det var heldigt, at han efter mig. Du popper lige big shield. For en splash. En er altid noget. Okay. Okay. Woo! Og så sprang den. Oh my god, jeg blev skudt på. OMG. Kababrør! Woohoo! Kom så. Hvor er du henne? Du er derude i zonen. Oh my god. Det var jeg ikke lige klar på, du var helt derude. Jeg er sgu ikke så vild med den her Red Eye. Altså på lang afstand, men sådan som i den her situation, den er ikke så konge. Fordi jeg har heller ikke nogen match. Altså. Det er fint. NSMKS hed han. Han dræbte mig. Så nakker de andre. Jeg tror lige, før jeg lige fejler, så tager vi lige en her chest. Oh my god, du har shield og alt muligt. Du ligner lidt en, der ikke forstår, at jeg er over dig. Hej. Oh my god. Jeg skal døde der, ikke? Bare på grund af, at jeg gerne lige vil lege. Woo! Hey, jeg tror vi går over mod nogle skud. Fordi hvis der er noget jeg gerne vil nu, så er det at have et medkit. Altså, jeg vil også gerne have skud. Der skal ske noget action. Fordi så kan vi lave balle af. På gaden. Altså. Der er en, der er død her. Airdrop. Hvad er der her? Hvad er der her til mig? Jeg tror vi når på jetpacken. Jeg popper lige big for 10%. 10 er altid noget. Så tror jeg det var det for det airdrop. Jeg kan simpelthen ikke et ud. Egentlig meget nice. Jeg lige får en shotgun og lidt bedre loot. Et combat shotgun i blue. Blue. Jeg kan faktisk godt tænke mig hans mats. Jeg har helt glemt at oh my god, jeg havde jetpack. Nu bliver jeg bare spammet.
Og så når jeg det. Simpelthen. Oh my god. Hvorfor kunne jeg ikke placere noget der? Ah! Vi er skudt. Oh my god. Ja, der er fight alle mulige steder. Jeg bliver jagtet. Jeg falder ned, og jeg ligner en bjergkæde. Nej, det gør jeg ikke. Løb! Ja. Jeg kan ikke gøre noget. Bubudir. Han en grå A til at starte. Og det er rigtigt nok. Der er kommet en ny sæson. Det sidder ret fedt. Og altså, jeg har kun én rebootning tilbage. Nej, 0 mener jeg. Det snakker jeg om. Solen er lige røven på mig. Woohoo! Så er det godt, jeg har poppet nogle bær og nogle splashy, som gør, at jeg kan hoppe 17 meter højere. Woohoo! Oh my, hvad sker der? Okay, jeg prøver bare lige igennem sådan 6 etager. Sådan springer. Hvad fanden? Sådan der. Jeg snakker ikke om, det tog så lang tid at komme herop. Så er det ude at have action. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Det er altid, hvor jeg siger det. Nu vil jeg gerne ud at have action. Og så når jeg er ude i action, så vil jeg ikke alligevel. Oh my god, han fungerer. Han er i samme boks. Jeg kan ikke komme ud af Mats. Jeg kan overhovedet ikke komme ud af. Det var fandme heldig, at jeg ramte den der. Ja, og så er det lidt uheldigt, at jeg dør nu. Tror jeg. Der er chance for, at jeg overlever. Og den chance er kommet til mig. Woohoo! Jeg skal bare væk. Og gemme mig en hæk. Jeg kan ikke komme op af det der hop. Oh my god, jeg bliver skudt på, nemlig et eller andet sted fra. Popper lige minis. Bokser mig op og popper lige minis. Jeg ved ikke, hvad sker der? Jeg er inde i et eller andet udsæt, et eller andet. Så er der. Super, duper, skubber, huber, luper, puber. Skyder der, og så gør vi sådan her. Ses. Jeg ved ikke, hvorfor jeg løb væk, men altså. Det kunne man også nok få shockwaves med. Lige der, han er. Det er faktisk lidt risky, jeg er ude med 32 HB. Skal jeg bare shockwave? Oh my god. Jeg tror, jeg havde ret. Jeg tror bare, jeg shockwave. Jeg føler, der er stadig 8 tilbage. Men der er stadig masser af fight. Så er det godt, jeg healer. Så er vi i gang. Jeg popper lige minis. Glem hvad jeg sagde. Jeg popper lige minis. Står bare på udkig. Når vi i den her situation, så er den der bedre med sniperen. Prøv at se hvad jeg sagde, ja. Det er bedre med sniper i den her position. Nej, nu kommer han tæt på. Det bliver et nej. Så bliver det et nej. Det var heldigt lige før, lige efter jeg shockwavede. Der pegede den mod zonen. Nej, sådan mod. Ej.
Pomfrit frem. Pomfrit! Pommes frites! Oh my god! Ah! Det er faktisk sygt nok, at jeg bare rammer ham headshot med den her pistol. Det er også min yndlingsgun egentlig. Ej, ikke helt. Den er da ret nice. Der er stadig 6 tilbage. Hvad sker der? De ved ikke engang, hvor jeg er henne. Det er perfekt. Det er helt perfekt. Oh my god, jeg er konge med den her pistol. Jeg nakker bare alle og enhver. Der er ikke nogen, der alle er bange for mig. Sikkert. Ah! Jeg rammer alt den her gode pistol. Bare ind i zonen. Ja, jeg er lige så chokeret over som jer. Og jeg bare lige ramt de der 2 hits med den her pistol. Mamma, tror jeg, den hedder. Eller ikke noget. Er han over mig, eller er han under mig? Han er lige der! Oh my god! Ses! Hey, chok med ham. Væk! Det skal jeg også. Jeg skal også chokke mig selv væk. Han var bare lige der. Alle gemmer sig. Alle skal bare ikke dø. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg har stadig en en grå AR. Og jeg har dræbt mega mange mennesker. Der har så godt loot. Og så er der pandabjørn mod mig. Den døde han. Hvorfor? Det nåede ikke at tage... Oh my god! Jeg nåede ikke at tage grappleren. Ja, han flygter. Nok på zonen. Det er sene zoner. Jeg er presset. Han åbner bag sig. Han er fanget. Oh my god, jeg dør nu. Jeg dør! No, jeg kunne ikke komme ud. Ikke så godt. Anden plads, det er fint. Jeg tror, vi tager af her fra Paf Paf. Vi ses. Ha' en god dag.